Kæft. Den dør jo. Ja. Ej, det er jo stop. Ej, jeg siger, jeg er ved at pisse i bukserne. Nej. Jeg synes, jeg skider i bukserne. Nu bliver jeg springet. Nej, nu. Du filmer. Nej. Du har lige sat navn. For helvede. Hvad tror du? Nej, jeg skal faktisk forstå. Jeg tror ikke. Nej, Bettina, lad være! Nej!